Når man retter, så kan man med fordel lave en række standardkommentarer, der altså er generelle for alle afleveringer og handler om, hvilke typer af fejl eleverne laver. De her standardkommentarer, som man ofte skriver, kan man med fordel lave en genvejstast til, så man ikke skal skrive lange sætninger, men bare kan skrive en forkortelse. Det gør man ved at bruge den funktion, der hedder autokorrektur, og den kan man rette ved at gå op her i filer og ned i bunden til indstillinger, og til venstre vælge menuen, der hedder korrektur, og så klikke her på indstillinger for autokorrektur. Her skal man lige være opmærksom på, at det er vigtigt, at der står dansk heroppe, fordi autokorrektur defineres forskelligt for de forskellige sprogvalg. Her skriver man altså i feltet til højre sin standardkommentar, og det kunne være for eksempel: her har du lavet en kongruensfejl. Så vil jeg også bare nøjes med at skrive kongruensfejl. I feltet til venstre, der skal man finde en forkortelse, som så hver gang man skriver den, vil ændres til det, der står her til højre. Så det skal selvfølgelig være en forkortelse, man kan huske, men det skal også være en forkortelse, som man ikke ellers bruger. Fordi hvis man skriver som her, så et ord, man bruger ret ofte, så vil den hver gang ændres til det, der står her til højre. Så det skal være noget, man ikke bruger, og der kan man typisk pille vokalerne ud, og så have en forkortelse, der for eksempel hedder KGRF, og så klikker man her på tilføje. Så kan man tilføje et antal andre standardkommentarer. Hvis man er rigtig mange, så kan det være en god idé at have en oversigt på skrift, hvis man ikke lige husker dem. Men når man er færdig, så trykker man på OK, og OK en gang til, og så er man sådan set klar til at bruge dem. Jeg har fundet en række tyske sætninger på Studieportalen, som er oversat, og hvis jeg skulle rette i dem, jeg er ikke tyskkyndig, men jeg prøver, så markerer jeg selvfølgelig den del af sætningerne, som ikke er korrekt. Og hvis det for eksempel var ordet hatten her, jeg markerer den ved hjælp af piletasterne og Shift og Control. Og jeg vil gerne fortælle, hvad der er forkert ved det her hatten. Så jeg indsætter en kommentar, og jeg har tidligere lavet en genvejstast, det kan man se i videoen. Genvejstast til kommandoer. Og herover kan jeg så skrive den standardkommentar. Typisk hvis det er en konkurrensfejl, så skriver jeg KGRF. Og i det jeg trykker på mellemrumstasten, så retter Word det automatisk til den sætning, jeg har defineret inde i autokorrektur. Og således kan man selvfølgelig gøre med alle sine standardfejl. Så hvis man har dem alle sammen indprogrammeret, så vil man nemt og hurtigt kunne indsætte forskellige kommentarer herover i kommentarfelterne, som passer til de fejl, eleven har lavet. Så det vil sige, at hvis man har standardkommentarer til alle sine i hvert fald grammatiske fejl, så vil man spare ret meget tastearbejde i retarbejdet.